Jeg sidder på en sengekant og drøfter verdens fjas og tant med en, der ligger hjemme. Hun giver de slemme piger skin. Jeg skænder på de slemme mænd, fordi de er så slemme. Så lægger hun sig ned og siger, at slemme mænd og slemme piger går rundt med slemme lyster. Jeg giver den stakkels pige ret og føler mig med et så træt, at hele kroppen ryster. Hun visker, fryser du min ven? Jeg svarer, det er det med mænd, at kulde gør dem kolde. Så siger hun, kommer varm hos mig. Næh, næh, nå, nå, ja, ja, siger jeg, det spiller ingen rolle. Vi to, vi ved jo, det er slemt, og når vi ved det og har glemt, at det er slemt at glemme, så kan vi tage vort nederlag med udelt glæde og ubehag og være rigtig slemme. Så drøfter vi en gang igen de slemme piger, de slemme mænd og deres slemme lyster. Med to små hjerters trumme takt og to små slemme hænder lagt på to små slemme bryster.